siden 92. Og det kan slet ikke gå galt, og det bliver genialt, når vi gør det igen. Nej, stå der. Holy fucking shit. TOS. Ej, please ikke sige, I så ham. Nej, altså... Tror jeg kan den. Chat! Jeg tager lige 5 minutters timeout der. Ej, det er værd. Jeg tager lige 3 minutters timeout der. Sat by the river and it made me complete. Is this the place we used to love? Oh my god. Oh my god. Nej. Er det godt det der med, at vi splitter op? Ej! Hvorfor går du ikke foran? 2 med. Han dingter mig. Nixo, han er level 46. Han snakker om, at han har set mig på cams. Jeg kan ikke huske, at han har set mig på cams. Så siger han, at jeg er dræbt på cams. Like, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror... Jeg forstår det ikke helt. Men det er meget simpelt. Det er Nixo. Hvis du giver ham bindet med et XX, så er det fuldstændig krugt. Jeg kunne ikke holde 10 juice i så lang tid, at jeg kunne drikke 10 juice. Okay, vældig. Okay, han starter bag til. Hvorfor går de ikke FK? Like, hvorfor går han ikke FK? Like, hvad får ham til at ville blive ved med at altså... Hvad får ham til at blive ved? You feel me? Like, han har ikke en chance. Ui, der kommer der en Bulbasaur. Men det er da fucking fedt, den her. Hey, synes, det er et fedt Bulbasaur-kort. Hvad hedder han nu, jeg skulle tage? Jonas Vingegaard-kortet, Cycling Road. Oh my god! Charmander! Danu, for helvede! Danu! Nej, stort tillykke. Kæmpe stort tillykke. Ja, den skal I have. Charmeleon, jeg tror, det har top 5 kort. Jeg er ret sikker på, at det er mere end de andre to også. Jeg er ret sikker på, at det er nummer 2. Nej! Go pack! What the fuck? Nej. Bro, jeg dør. Nej. Chat, I forstår ikke. Nej. Jeg swinger mit sværd, og så laver den der sweeping edge, og så rammer den en fucking pig, der står, som jeg kan se til venstre. 2B. Nej, jeg kan så ikke. Vi kan. Oh my god. Op eller noget? Var det din... Ikke sige, det er dit smoke, bro. Eller dit våben. Var det din molotov, det der, du? Nej, det var en, bro.
være noget galt med mig. For det hver gang. Så snakker jeg, giver mig en, så går de fra mig. Men jeg åbner op og sænker mine parader. Den er immun. Oh my god! Oh my fucking god! Det er gigantisk. Jeg er fuldstændig annihilator der. Baron. Jeg er fuldstændig Kill the boy, Jon Snow. Kill the boy. I don't live off that home shit. I wish the water was cold. Nå, men lad os se, om vi ikke laver lækker stadig. Jeg kunne ikke exhaust noget der ked af. Nej, det var mig, der soloede. Lad mig nu spille det her spil. Lad mig nu spille det her spil. Lad mig nu spille. Så coach! Jeg kan ikke holde fast. Sman! Jeg kan ikke holde fast. Sman! Det er ikke engang en joke. Gang med at scout. Jeg føler godt, at altså sådan, vi er så rutige i forhold til combat, at vi kan bare gå i gang med at lede efter by, no? Er det ikke det, der er vores, er det vi helst vil? Det er true. Jeg er død. Hallo? Nej, ikke det jeg der. har faktisk kun jeg har 4,5 hjerte. Kommer lige. Okay, vi skal... Er du færdig? Ja, vi tager lige forfra, så spiser mine pankager. Søndergaard taler shit om, da han siger, at du skal have en transplant. Okay, prøv at tænke jer om. Tror ikke, det har noget at gøre med, at han er insecure over, at han blev gabbet til juleturneringen. I see you, Victor. GG's. Well played, man. What's a pleasure. What's a pleasure. Vendetto MVP, well played. Jeg bliver nødt til at respect. Vi har lige et par sekunder på teamet. Der kommer de til gengæld. Det er Penta. Det er Penta Vendetto. Vendetto Penta. Ej, det mener jeg. Det er Vendetto Penta. Vendetto Quadra! Penta! Elsker League of Legends! Jeg elsker League of Legends!